kunne jeg da godt forestille mig. Ej, hvor er den er virkelig pæn. Og jeg synes virkelig, den er så rigtig hyggelig. Ja, det er det. Ej, der kommer der 4 kasser, gør der ikke? 4 kasser skal nok komme. 4 kasser. Mås, det synes jeg lige, vi skal have med. De spørgsmål omkring gæringen og øllets volumen, procenten. Altså i det aggregat her, der sidder det sidste filter, som filtrerer det sidste gær fra. Og det betyder selvfølgelig, at når øllet bliver tappet, så er der ikke mere gær efter. Og derfor så, som vores brygmester siger, så er der heller ikke risiko for, at propperne de ryger ind. Så er gæringen slut, og procenten den er fastsat. Men hvad den er fastsat på, det er jo ikke til at vide. Nej, det vil vise sig. Om det er 5 eller 10 eller 15%, det... Jeg håber, det er omkring 5. Du tømmer glasset, og lad os se, hvad der sker. Det smager stadig godt. Jo, men det kan være, den kommer til det, når den falder til. Vi får det tid for sig selv. Så bliver der bare. Og vi sidder nu. Og det må smage, så fungerer det. Ej, farve. Kan man vælge mellem forskellige? Ja, vi er i gang med her. Kan man vælge mellem forskellige flasker? Er det klart? Den her, nej. Nej. Ja, den her og halvdelen. Det passer sig heller ikke. Dåse. Nå, er det rigtigt? Det var det, jeg på. Har I både halvdelen og 30? Ja, halvdelen og 33. Nej, 30. Det er, jeg filtrerer den lidt i køkken. Jamen, hvor er det ikke noget der? Der har vi det, det er jo at se. Det er ikke at tage den. Nej, men den du så virkelig har over på fad. Jeg er ikke lidt klar over. Kun går fad klar. Det er en kvint til at have været i en boks, så over det fad. Over en anden skole. Får vi lidt Så står du og filtrerer ind. Prøv at se, der er meget nemmere. Så der kan blive noget af. Nå, der er ikke 10 liter. Der er ikke 10 liter. Hvor er det derovre? 6. Lille creature. Ja. Little creature. Nej, vi vil hellere have det. Eller nasty. Eller nasty creature. Eller black creature. Nej, det kører faktisk overhovedet ikke. Det vil jeg ikke ture. Det vil jeg ikke ture. Nej, jeg skal lige tage. Ja, Måns, slet så filmet ikke tilbage. 3 minutter tilbage. nej, Ja, men der er ikke noget film med. Alt det med morgen, alt det vi snakker om morgen, og creatures, det skal du nu skal man høre sige, hvad vi skal snakke om. Det er så det eneste, der er blevet slippet.
Nu fik det. Jeg er en lærer, eller en lærer. Han har også altid været meget fornøjelig, ham der. Det her. Hvor for søren? Det var den fjerde kasse. Var det? Ja. Men så var det rigtig. Men stadigvæk, hvor søren er det? Ja. Ja, det er mærkeligt. Man starter med 50 liter vand, og så propper du alt muligt i. Ja, det er mærkeligt. Har der blevet så meget? Jeg fik lidt, der røg ikke noget ud af det. Hvorfor tror jeg ikke? Og de er jo heller ikke forsvundet helt op i vandet. Nej, det er ikke, han var jo ikke, han er ikke med i dag. Jeg er sikker på, at de har taget det. Altså, der er jo højst forsvundet en øl nede i hånden. Ja. Og så Peter siger... Og så har han drukket lidt også. Nå, det havde vi har drukket 10 eller sådan noget, vi bare... Hvor er min plads? Jeg tror det. Nej, jeg tror det. Fabulous. Er det dig, jeg siger? Jeg tror, jeg satte det til Lise, men det var nok ikke det, der skal ske. Jeg troede, at jeg godt kunne lide det. Det er lidt kreatur. Der var en dårlig... Den er ikke dårlig, den er jo syg. Den er jo syg, det er jo et sygt æg. Jeg kan godt lide det. Jeg kan godt lide det. Det kan jeg. Jeg vil altså gerne have flere gange. Det er så sjældent, jeg ved, at lave noget, jeg står med. Okay, der var Det klæder i hvert fald. Jeg er kraftig med aldrig været sådan en, der synes, jeg var god klæder. Jeg tror faktisk ikke, jeg har prøvet ret meget. Jeg er ret kraftig. Jeg har prøvet noget, Ligger den der mad? Ja. og jeg har også fået løbet til 8 stykker nu her. Der har lavet. Ej, det er løbet. 2 timer og 5 minutter stille og roligt, det kan være godt. Det er altid løbet. Jeg tror, det kan kende det. Jeg tror, det kan kende det. Så går det på løbet lige så stille. Jeg skal ikke længe drikke. Okay, cool. Det gør jeg. Det gør jeg.
Tak, hej. I lige måde.